til den her video, og i dag, der skal vi hoppe med i det her vand, og det er ret koldt. Jeg har fyldt det med virkelig koldt vand. Ja. Men udenfor det, så er det varmt. Det er sommer næsten. Næsten. Så ikke det var sommer, kun næsten. Nå. Det er sådan 24 grader udenfor. Men i dag, der skal vi bare hoppe derned. I det her kolde vand. Altså, hvor koldt kan det være? Jeg er nødt til at hoppe over på den anden side. Au, min fod! Shit. Det er koldt. Det er koldt. Jeg vil dø, når jeg kommer ned. Jeg er blevet voksen. Jeg glæder mig. Jo, nu gør jeg det. Jeg gør det nu. Hvor står vi? Der var det. Det er for koldt. Næsten. 3, 60, 2, 1. Har falafel! Jeg kan ikke det her. Jeg gør det nu. Vi skal også gøre det på ryggen. Det er koldt. Nå. Hvad? Jeg vil tage et håndklæde. Nu vil jeg afrunde den her video, og så vil jeg sige tak fordi I så med. Husk at like den her video, og det er en af de første videoer jeg har lavet. Så skynd jer ind og se den. Men husk at like og subscribe. Hej hej.